Det eneste, I kan gøre lige nu, det er at give den så meget ro som overhovedet muligt. Må vi røre ved den? Ja, I rører bare ved den. Bare rør ved den. Må jeg røre her? Ja. Det er bare vigtigt, at... Ja, okay. Må jeg godt prøve at røre ind under her? Men prøv lige... Jamen, må jeg sætte hånden ind her? Jamen, du rører bare så meget, du vil. Men altså, af den lidt, ikke også? Det er en dejlig hund, I har her, må jeg sige. Ved du, hvad den her? Nej. Ungarn. Altså, det er klart, at den er på dødslejet, og jeg vil give den 2 måneder max, ikke? Hvad? Du har lige sagt 4 år! Ja, men jeg tager det tilbage. Prøv at høre her. Det, I kan gøre nu, det er at give den ro og masser af vand. Den savner utrolig meget, og det er fordi, at den er ved at dø. Kan vi redde Ungarn? Kan vi redde? Mener du landet eller hunden? Ej, det er selvfølgelig for sjov. Nu giver jeg tager lige en blodprøve, og så kan jeg komme lidt nærmere ind på, hvornår den dør. Det skal du ikke få lagt ned. Ja, den er rigtig sprændt satan, må jeg sige. Den er ikke så meget første nej. Prøv at holde den stille. Ja, det gør jeg. Yes. Så det vi gør nu, det er, at vi stikker et rør op i røven på den. Nej. Jo. Det er jo en utrolig dejlig eksemplar, I har fået der. Det er en god hund, der er ingen tvivl om det. Men den dør, og det kan jeg sige med det samme. For hvis I kigger her, vi har taget rundt billedet. Ja. Hvad er det, vi ser der? Det er et stykke karton, der har sat sig fast lige mellem hjerte og lunge. Og det er ikke til at få ud simpelthen. Altså, karton er noget af det værste, du overhovedet kan have. Forgår det ikke i naturen eller sådan inde i maven? Nej, for det er jo primært giftstoffer. Nå. Det er jo forbehandlet materiale. Nå. Så sådan er det. Det er der ikke nok af ved. Han dør, hunden dør. Men altså, til gengæld mødte I mig, og jeg er jo et fint menneske. Ja, nu har jeg kigget på det der karton. Det er kartongen, det er noget krasbørste noget. Jeg tror faktisk måske vi kunne operere det ud. Øjet kan vi ikke gøre noget ved. Det er et rimelig klamt øje, det har. Der er ikke noget gennem øjet for helvede. Nej, det er bare ulækkert øje, synes jeg. Men I skal lige huske på, selvom hunden den dør på operationsbordet, så har I trods alt fået mig som ven. Hvad? Dør den?